Det her, det er videohjælp til elevplan. Med den her film her, der ser vi lidt på, hvordan man kan finde en elevs personlige oplysninger, eller hvis man skal bruge en helt klasses oplysninger, mobiltelefonnummer osv. Det nemmeste adgang til det, det er at gå ind på klassen. Nu tager vi et eksempel her. Og så skal man så vælge den her, der hedder elevlisten. Hvis jeg så trykker ind på en elev her, så får jeg altså hans fulde navn, hans adresse, hans fødselsdato, hjemmetelefonnummer, mailadresse og mobiltelefonnummer. Så på den her måde her kan jeg altså relativt nemt tage kontakt til eleven for eksempel. Jeg vil lige vise en anden mulighed. Hvis man for eksempel skal på en ekskursion eller studietur eller andet, så kan man gå ind på den, der hedder holdliste med foto. Og så kan man vælge den, der hedder vis tidligere elever. Så får man altså her informationer om elevens navn, elevens mailadresse, elevens telefonnummer, hvis han har altså angivet sit mobiltelefonnummer, så har man altså adgang til det her. Så det er jo lige en hurtig, hvordan man kan tilgå elevernes personlige oplysninger og en hel klasses mobiltelefonnummer for eksempel.